Hej og velkommen til Pilates. Det her er en fuld krops Pilates, vi skal have i dag. Så vi starter med at varme en lille bitte smule op. Kom ud i en god bredstående her. Start med at trække halebenet ind, spænd op i maven ved at suge navlen ind, spænd op i bækkenbundet, åbn brystet, så skuldrene let tilbage her. Og så på en indånding cirkel dine arme op. Og udånding. Træk armene til hjertet og kom så dybt ned i din squat som muligt. Så indånding op og udånding ned. Og virkelig lad dig synke så langt ned som du kan her. Læg mærke til at din knæ ikke falder ind, men at du åbner aktivt i din lår. Knæene ud til hver sin side. Nu bliver vi med at forsøge at stable dine led oven på hinanden, så skuldrene er over hofterne. Der er nogle dybe indåndinger og udåndinger. Og gerne husk at have det her lille ekstra spænd i maven. Halebenet ind under dig, så du ikke svajer i din lænd, men du virkelig bruger din mave til at holde dig lang og rank. Så virkelig tænk på at skabe længde op igennem rygsøjlen. Ja. Vi tager en enkelt mere af dem her. Så lander vi hernede sammen. Masser af åbning her i lårene. Og så start med bare at trække en skulder til modsat knæ. Og igen så tænk en lang lige rygsøjle, så det ikke krummer i ryggen, men det er et twist, der sker i skulderen og siden af kroppen, du laver her. En lille sug i den nederste del af maven. Fortsæt. Gerne spænd op i bækkenbundet. Og så virkelig fokusere på åndedrættet. Du bevarer det her lange, dybe åndedræt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Vi bliver hernede. Masser af længde i rygsøjlen. Hænderne bag hovedet. Og så træk din albue til dit lår. Så ikke noget med at runde for meget i ryggen her. I stedet bøj dine sider af kroppen. Der er nogle lange, dybe indåndinger og udåndinger. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Bliv hernede lidt endnu, og så skiftevis hæv og sænk din hale. Ind med halebenet. Lille sug i navlen, nederste del af maven her. Åbn brystet, træk skuldrene let tilbage. Ned med skuldrene. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9 og 10. Yes. Vi kommer hele vejen ned på alle 4 engang. Så placer dine hænder under skuldrene og dine knæ under dine hofter. Sug navlen lige så let ind her. Og så start med at underdreje tæerne. Løft knæene fra underlaget. Og lav nogle små bouncende bevægelser her op og ned. Så se om du kan holde længden i din rygsøjle stadigvæk. Og tænk nakken som en del af din rygsøjle. Så nakken i forlængelse af din ryg. Du kan holde din ryg flad som et bord, mens du bouncer op og ned her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Kommer ned igen. Og så tager vi højre hånd i baghovedet her. Så på en indånding, ræk din albue op mod loftet. Og udånding, tap din modsatte hånd ned. Så lille sug i navlen stadigvæk. Og så forestil dig her, at du skal tegne en lang streg med din albue. Hold dine hofter stabile ved at suge navlen ind, så rotationen er i den øverste del af rygsøjlen. Og gerne have et mikrobøj i din venstre albue. Og så albuen må gerne pege ud af her, så du skåner dit led, mens du arbejder. Ja. Ind med navlen, indånding op, udånding ned. 1, 2. Gerne kig efter din arm. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Vi skifter side en gang. Så modsatte arm, albuen op mod loftet, alt hvad den kan. Og så tap dit håndled her. Så lille sug i navlen. Gør stregen lang. Og husk at trække vejret med din bevægelse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og den sidste og 10. Ja. Kommer ned på underarmene, albue under skuldre. Og så sug navlen lidt ind her, og så tag det ene ben op. Du vil have et lille svej her i din ryg. Og udånding, krum sammen og træk knæet ind her. Så her der har vi en lille bagoverbøjning og en lille foroverbøjning. Indånding op, udånding ned. Nakken er stadigvæk i forlængelse af rygsøjlen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9
Og 10. Vi bliver heroppe, flexer foden og sparker op mod loftet en gang. Ind med navlen. Nakken i forlængelse af rygsøjlen. Og hold et lille sug i din navle her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Yes, vi tager den anden side. Så indånding op og udånding ind. Gerne blive ved med at trække vejret langt og langsomt, så du får iltet dine muskler godt. Fokus på din mave. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bliv heroppe, flex foden og spark op mod loftet. Virkelig tænk på at løfte dit knæ så meget som muligt, så du får kontakt til de øverste ballemuskler her. 1, 2, ind med navlen. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Vi kommer ned med knæene, vi går stortæerne sammen, knæene ud til hver sin side og kommer hele vejen ned i barnets stilling. Giv slip på ansigtet og kæberne og maven her. Og smelt panden ned i underlaget. Gør åndedrættet langt og stabilt. Så på din næste indånding, kom frem her på hænderne på din knæ. Spænd op i maven og sænk dig ned i en knæarmbøjning. Skub dig tilbage til barnet. Så vi laver en glidende overgang fra barnet frem til en aktiv armbøjning her. Hold dine albuer ind til kroppen. Hænderne under dine skuldre. Nakken i forlængelse af rygsøjlen. Og så selvfølgelig kontakt til mavemusklerne ved at suge navlen let ind. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Vi kommer hele vejen ned på maven. Lægger benene i underlaget. Kommer op her i en Sphinx albue under skuldre. Åbner brystet. Tænker længde op igennem hele kroppen, så vi tager meget højde her. Mere hjertet frem, skuldrene tilbage. Stræk din tær bagud. Ja, så skal vi lave sådan en
omvendt mavebøjning. Så vi forestiller dig, at du skal krumme sammen i din mave, mens du løfter kroppen op. Så samme følelse, som du har, når du laver en mavebøjning, så løfter du dig selv op ved at krumme sammen, spænde maven op, kommer ned igen. Og du løfter bare så højt, som du har mulighed for. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, og den sidste 10. Kommer hele vejen ned på maven, spreder benene lige så let, og tager armene med ud til siden i en kaktusform. Så på en indånding løfter du både arme og ben op, så du kan få lårene med op og holde dine albuer i en hoftebreddes højde her. Nej, ikke skulderbreddes højde. Yes, det var det, jeg mente. Så vi sænker os ned på udåndingen og hæver os selv på en indånding. 1, 2, 3, 4, 5, husk dit åndedræt, 6, 7, 8, 9 og 10. Vi kommer hele vejen ned. Placer hænderne oven på hinanden, så du kan hvile din pande på håndryg. Går knæene ud til siden og placerer fodsålerne sammen. Så løfter vi lårene op fra underlaget og sænker dem ned igen. Og jeg har bare lige hovedet løftet her, så du kan høre mig, når jeg tæller. Men du hviler bare selvfølgelig panden på håndryggen og se om du kan have din nakke stadigvæk som en forlængelse af din lange rygsøjle her. Op med lårene, alt hvad du kan. Indånding op, udånding ned. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, og den sidste 10. Yes. Vi kommer ned og ligger her, skuldrene under over vores albuer, underdrej tæerne og løfter op til en planke her. Så i planken, der sænker vi et knæ i underlaget, og vores planker skal virkelig ikke være særlig sådan smuk og yndefuld. Du skal virkelig tænke på at lave så flad en numse som muligt, så du skåner din lænd. Hvis du mærker, at du hænger i lænden, så kom ned og bare hold den her fra knæene, din planke. Men ellers så se om du kan igen lave den her lange lige krop, lange lige rygsøjle. Og halebenet er en del af den rygsøjle, så numsen stritter ikke op her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9 og 10. Vi drejer rundt her til en sideplanke, og du er velkommen til at tage et knæ ned som støtte. Så placer fødderne sådan over for hinanden her, eller med den ene foran den anden, så du har god støtte. Og så indånding, løft armen, og udånding, vi tap hænderne i underlaget, mens du hele tiden tænker på at skyde hoften op mod loftet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Vi drejer rundt til vores lave planke igen, og så sænker vi begge knæ og løfter igen. Og husk, du kan altid komme ned og tage den fra din knæ, hvis du får brug for det. Heller det end at stoppe helt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Vi vender rundt til modsatte side. Løfter hofterne op. Albue under vores skuldre. Så tapper du bare her op og ned. Husk at trække vejret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Vi tager vores lave planke her en sidste gang, og her vipper vi frem og tilbage på tæerne. Stimulerer blodcirkulationen ved vores tæer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Vi kommer hele vejen tilbage til barnets stilling og lige giver lænden et modstræk. Så afspænd din mave og dit ansigt, din kæber. Og genfind dit dybe åndedræt. I træk vejret lidt langsommere, end du har lyst til, for at stabilisere åndedrættet og genfinde det. Kommer og ligger her på siden en gang. Og så gør vi vores ben lange. Og igen, albue under skuldre. Du skal altid komme herned, eller hele vejen herned, hvis du har nogle led, du skal skåne undervejs. Men tænk, styrke, lang lige linje, så navlen ind, så aktiverer du mavemusklerne helt automatisk. Åbn brystet, øverste skulder lidt tilbage, og så løft dit øverste ben op og ned her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Vi holder løftet, flexer foden.
Løfter knæet alt, hvad du kan, og sparker op mod loftet her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Vi sænker benet lige frem her og sparker lige frem. Her er det vigtigt at spænde godt op i maven, så du holder kroppen lige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Yes, vi tager den anden side en gang. Så lang lige krop. Åbn øverste skulder op. Og fornem længden op igennem kroppen. Ha' et lille sug i din nederste del af din mave her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Vi bliver heroppe, flexer foden og sparker op mod loftet. Løft dit knæ alt hvad du kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Sænker benet lidt og sparker lige frem her. Spænd godt op i din mave. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Kommer om og ligger på ryggen en gang. Og så har vi vores knæ over vores hofter, løfter benene op. Så virkelig lige tilt dit, eller pres dit haleben ind under dig, så du så helt automatisk vipper lænden ned i underlaget. Så får du et spænd i din mave, og du passer rigtig godt på lænden. Så løfter vi overkroppen op, tager armene med frem, og laver sådan nogle små pump her med vores arme. Så hagen væk fra halsen, så du stadigvæk tænker, at din nakke er en del af din rygsøjle her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Vi tager begge arme til den højre side. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Begge
Arme i midten igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Vi tager begge arme til den venstre side. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Begge arme i midten, og måske stræk benene. Sænk dem lidt, hvis du har lyst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Kom hele vejen ned. Træk knæene ind og lige drej dit hoved fra side til side. Og lige støt nakke og hals. Jeg kan slippe igen. Gerne luk dine øjne her. Men energien lidt indad. Træk vejret langt og roligt. Giv slip på pande og kæber. Ja, vi strækker lige så stille ud, så vi lægger den højre ankel over det venstre knæ og får fat på enten bagsiden af det venstre lår eller forsiden af det venstre skinneben. For hver udånding forestil dig, at du skal slippe lidt mere i den højre side af din hofte. Fornem åndedrættet i din mave. Skift til den modsatte side. Se om du kan give slip på alle de muskler, du overhovedet kan komme i tanke om. Gør ansigtet og blikket blødt. Eller bare hold øjnene lukkede. Mærk kroppen indenfra. Kom hele vejen op igen. Stræk benene ud foran dig. Kom ind i en forbøjning. Endelig bare giv slip på ansigtet og nakken, hovedet og maven. Og kom så dybt ned, som din krop tillader uden at overstrække. Kom hele vejen op igen. Tusind tak for den her lille stund.